sammen. Faktisk så har jeg aldrig lavet en video på YouTube på dansk før, så det er noget helt nyt for mig. Men eftersom jeg har lavet nogle af de her videoer for mange år siden omkring min kollektion af make-up, altså hvad jeg har, så synes jeg, at det var på tide, at jeg prøvede at lave en på dansk. Så ja, i lille Danmark her sammen med mig også kan følge med og opleve, hvordan jeg normalt er lidt mere velartikuleret og lidt flere udtryk, end jeg har på engelsk, da jeg ikke rigtig sådan lige ved, hvordan jeg skal kringle de forskellige fraser og sådan noget. Jeg får sagt en del i løbet af videoen, bær over med mig. Jeg er næsten lige startet op med at lave videoer igen, så jeg ved godt, det er super frustrerende, men prøv at abstrahere lidt fra det. Og så kan jeg meddele jer også, at I skal huske på, det her, det er ikke produkter, jeg har skaffet mig over en uge. Det her, det er produkter, som jeg har samlet sammen i løbet af de sidste muligvis 6 år. Jeg har arbejdet for MAC i 4 år, og deraf der får man rigtig, rigtig mange produkter tilsendt, fordi at vores make-up er vores arbejdsuniform. Og derfor skal vi jo selvfølgelig gå med de produkter, og det er jo meget heldigt, eftersom jeg elsker MAC rigtig, rigtig højt. Men jeg havde rigtig, rigtig mange produkter i forvejen, øjenskygger og sådan noget. Selvfølgelig er mange af de cremede ting, de bliver skiftet ud jævnligt, foundations, concealer, læbestifter, lipglosser og sådan noget, fordi det kan ikke holde sig. Så jeg sørger selvfølgelig for at smide ting ud. Og vennekreds, familie osv., de nyder rigtig, rigtig godt af det her, fordi jeg aldrig nogensinde har nogen mulighed for at bruge alt det her selv. Lige meget hvor meget jeg freelancer ved siden af mit arbejde, så vil jeg aldrig kunne få brugt de her ting op. Jeg elsker simpelthen nye farver og nye muligheder, og jeg bliver så inspireret hver eneste dag af at se alle mine kollegaer med hvad de bruger og hvad de har på og sådan noget, så jeg bliver nødt til at have de ting selv. Selvom jeg måske ikke har fået brugt det, efter jeg har købt det, så er jeg virkelig lykkelig over, at jeg har det. Og jeg vil sige, så længe at det ikke er noget, der påvirker min økonomi, at jeg ikke kan finde ud af at styre det på den måde, så synes jeg, det er i orden at gøre det. Men kig med, hvis det er, I gerne vil se, hvordan jeg opbevarer og bruger af mine forskellige produkter og sådan noget. Så tjek med her. Så her der er mit bord, som jeg sidder ved. Normalt ikke så ryddet op. Der er lidt rød nedenunder, støvsuger, masses arbejdsmappe, hudle, lidt sko og sådan noget. Men her der har jeg simpelthen sådan fancy IKEA køkkenting hængende med sådan nogle små glas på, som I kan se her, som man kan putte ting i. Jeg synes selv, jeg var lidt smart, at jeg gjorde det. Jeg har mine eyeliner. Der er lip liner og nogle forskellige andre små ting. Der er lidt brune ting. Der er brush cleanser. Og så er der mine pensler. Mine øjenpensler. Og ansigtspendslerne. Og det der er, at jeg har mange flere pensler, end hvad der står her, men de er beskidte og ligger ude på badeværelset. Så har jeg mit spejl, mit fantastiske spejl, som jeg elsker, med lys i. Og så var jeg så heldig via mit arbejde, at for flere år siden, da MAC valgte, at vi ikke måtte have et stativ til neglelakkerne mere, der på min gamle counter, hvor jeg var, der fik jeg lov at få det her stativ til neglelakkerne. Så der står alle mine fine MAC neglelakker hele vejen ned her. Bum, bum, bum. Og forneden lige 2 forskellige topcoats og en mat fra Chanel. Så har jeg mit monstrum her. Makeup monstrumet, som jeg kalder det. Ovenpå de gamle, gamle Studio Fix powder stander. Eller var det full coverage? Det kan jeg sgu ikke rigtig huske nu. Men i hvert fald så er det nu blevet til mine Mineralize stander. Så her der har jeg alle mine gamle Mineralize
McQueen osv., som jeg jo gemmer på. Så begynder vi at bevæge os over til mit lille monstrum her, mit makeup monstrum, som jeg kalder det. Hiver den første skuffe ud. Der har jeg foundations. Forskellige typer. Face and Body, Studio Sculpt. Dem jeg bruger allermest, fordi at Studio Sculpt dækker rigtig, rigtig godt. Face and Body er lidt mere let i det. Så ja, dem kan jeg rigtig, rigtig godt lide bruge. Så har jeg forskellige ting over i denne her. Blandt andet forskellige ansigtspuder. Der er Prep and Prime puder, der er Blood Powder, der er noget ekstra Care Blend, lidt ekstra mineralpuder. Jeg har min Lip Erase. Masser af concealer. Jeg hader at løbe tør for concealer. Der er lidt ansigtsprimer. Strobe Cream, Strobe Liquid. For dem af jer, der kender det, så er det sådan en rigtig lækker flydende substans, som man kan bruge enten til at blande i sin foundation for at give glød, eller man kan bruge den på huden for ligesom at give den en vitaminbombe. Det var sådan lige den skuffe. Nå jo, selvfølgelig herovre, der har jeg alle mine mascara. Masser af mascara. Og jeg vil sige, jeg får rigtig, rigtig mange mascara via mit arbejde. De farvede kan jeg jo så af gode årsager ikke bruge, eftersom de ikke er fast i vores sortiment. Så det er kun til privat brug, og det bliver det ikke så meget af. Men alle de andre mascara, dem skifter jeg løbende ud cirka hver 3. måned, når jeg kommer igennem dem. Så, næste skuffe her. Det er min cremede skuffe, kalder jeg den for. Jeg har alle mine Fluid Lines, forskellige farver. Synes de er rigtig, rigtig lækre at bruge. Jeg elsker Fluid Lines, fordi de er så dejligt nemme at styre. Kan I næsten ikke se, hvad der sker. Sådan der. Jeg har også min cremede blusher. Hold kæft, hvor siger jeg mange gange. Nå, det var da helt vildt. Sorry, jeg skal prøve at lade være. Jeg har min cremede blusher hernede også i alle mulige farver. Elsker dem, elsker dem, elsker dem. Jeg må dog indrømme, at jeg var lidt større fan af den gamle tekstur i dem, hvor at huden blev sådan fugtig at se på. Jeg synes meget, de her de tørrer op som en puder alligevel, når det er, de er kommet på. Så, men det er jo en smagssag, kan man sige. I den anden side herovre, der har vi alle mine Metal X øjenskygger. Dem har der været en del af igennem tiden. Jeg ved ikke, om de overhovedet er noget værd efterhånden, fordi jeg har haft dem i ret lang tid, men fordi jeg er så afhængig af farver, så kan jeg ikke lade være med at købe dem, når jeg ser dem. Super lækre produkter. Der er paint pots i alle mulige afskygninger, og så er der faktisk også 2 Chromaliners. Marine Ultra og Process Magenta, som kan bruges alene, som de ser ud, men de er også fuldstændig vanvittige at bruge som en base under en øjenskygge. Især hvis du skal lave noget neonfarvet, der er den her bare fuldstændig sublim nedenunder. Kan dog kun købes i MAC Pro, desværre. Så går vi lige over til håndholdt mode her, så I må lige bære over med mig, hvis det ryster lidt meget. Men den her skuffe, det er alle mine puder, rouge, bronzing powders, forskellige limited produkter, vi har haft gennem tiden. Der er vipper, en masse, blandt andet nogle ikke MAC vipper og nogle MAC vipper. Jeg bruger mine vipper rigtig, rigtig mange gange, så derfor gemmer jeg altid æskerne, så jeg kan putte dem tilbage i, så de ikke går i stykker. Jeg har mine blush paletter hernede. Blandt andet også Sculpt. Nu siger jeg igen. Sorry. Blandt andet også Sculpt paletterne. Nå, i hvert fald så har jeg en masse rouge og puder i den her skuffe. Den sidste skuffe hernede, det er min røde skuffe. I må lige bære over med den, men den har jeg altså ikke fået kigget på for nylig, fordi når jeg skal lede efter en læbestift, jeg har ikke et fantastisk system endnu til dem. Så jeg skal ned og grave hele muligheden igennem for at finde den farve, jeg skal bruge. Der ligger en masse forskellige
Og i den anden side herovre, der har jeg faktisk rigtig mange lipglosser. Der kan man så sige, at min familie er meget glade ved, at jeg arbejder for MAC, fordi vi får rigtig mange ting. Og derfor så nyder de rigtig godt af det, i og med at jeg aldrig har en hjortechance for at komme igennem så mange forskellige læbeprodukter. De bliver jo for gamle, så derfor så deler jeg dem ud til min mor og min lillesøster er til. Heroppe, min skuffe, øjenskygger. Det er min lille baby. Jeg elsker mine paletter, og så vidt jeg har tid til det, så sætter jeg altid alle de øjenskygger, jeg får, ned i her. Selvom at det er limited farver, så depotter jeg dem og propper dem i paletter i stedet. Fordi det fylder meget mindre for mig. Det er meget nemmere organiseringsmæssigt. Ja, tror jeg nok det hedder. Limited paletter fra forskellige kollektioner. De gamle 4 paletter, som jeg faktisk rigtig godt kunne lide. De nye, de er super fine designet, men jeg synes, det var nemmere for øjenskygger noget af de her. Men det er også igen en smagsag. Der er noget Hello Kitty palette, Wonder Woman. Vi har herinde bagved, ligger der gemmer sig noget her, The Reds. Nå. Og så har vi The Joy of My Life. Pigmenter. Jeg elsker pigmenter. Så her har jeg alle mine paletter. Der er 4 lag med alle de gamle emballager, og så står der en del af de nye her, som der ikke er plads til. Igen her skal jeg have fundet på et lidt bedre system, men det må være sådan lige for nu. Denne her side, der har jeg alle mine crushed metal pigments og alle mine mineralskygger. Der er lige et par enkelte normale øjenskygger her, som jeg mangler at depot. Men jeg skal bruge noget magnetværk, så det må lige blive på et andet tidspunkt. Men i hvert fald, så er jeg rigtig glad for denne skuffe. De 2 sidste skuffer, det er rod. Rod med rod på, og det skal jeg have ordnet, fordi at jeg skal bruge noget mere plads for de andre skuffer med alt det, jeg har fået samlet mig sammen efterhånden. Så forhåbentlig får jeg snart lavet lidt mere plads der. Men det var sådan lige make-up monstrummet.